Hvis Torbi ender med at tabe 1-2 til BK Häcken, hvad tænker du om kampen? Nå, men altså, man kan sige, hvis man kigger sådan lidt på opstillingen, så er der i hvert fald en del af vores helt unge spillere, der får chancen. Og jeg synes jo et eller andet sted, de gør det rigtig godt. Altså en spiller som Victor Torp får jo en uværende plads i midterforsvaret, spiller med stor autoritet, lægger nogle fantastiske standarder, bliver øvrigt senere rykket op på central midtbanen. En Kirk har aldrig spillet venstreback, mig bekendt, kommer til at spille sig. Så vi har også nogle spillere på nogle positioner, som ikke er helt vante og helt unge, og jeg synes jo et eller andet sted, vi byder Häcken fornuftigt op til dans, at vi ender med at tabe. Det er vi selvfølgelig ikke tilfreds med, men det er jo sådan, det er. Du fremhæver selv Torp. Jeg tæller 9 akademispillere i stort set hele anden halvleg. Hvad siger det om kvaliteten i de unge spillere der? Nå, men det er jo fantastisk. En ting er, at de har spillet for en 2-3 dage siden. Mange af dem med en Youth League-kamp bliver fløjet herned og er klar til at spille en kamp mod et svensk hold for første division, og vi spiller mere eller mindre lige op med dem. Det vidner om, at der er nogle rigtig gode gutter også på vej. Ikke kun dem, vi har fået op, men de næste, de står også klar. Så det er godt at se dem blive matchet på højeste niveau. Hvad er du knap så tilfreds med i den kamp her? At vi lukker 2 mål ind. Sådan er det jo. Det er vi ikke så glade ved. En ting er, at vi laver et straffe på et simpelt indkast, vi har imod, og så ender vi med at få en standard imod. Det er vi selvfølgelig ikke tilfredse med, men det er sådan, det er. Altså, det var godt at få set. Alle er kommet i kamp nu. Alle har fået masser af minutter på benene, så nu har vi et par dage, hvor vi lige kan samle kræfter, inden vi ser frem til den sidste kamp. Jeg vil lige vende tilbage til noget af det første, du sagde, nemlig jeres startopstilling. Hvorfor har I valgt at stille op, som I gjorde? Om det har vi jo respekt for, at vi har både fået trænet, men også spillet meget. Det var vigtigt for os, at alle får nogle minutter i benene. Og så er jeg med på, at der er nogen, der spiller lidt uvante positioner, specielt nogle af de unge. Men igen ser vi Tim Spar for 45 minutter, det var godt at se. Så vi bygger hele tiden på og glæder os til, nu vi snart inden for en uges tid, inden vi har den vigtige kamp mod Viborg. Boninho får 45 minutter fra start op på toppen. Ser du, hvad du vil fra ham? Jamen det gør jeg. Han er jo vigtig for mig, at han er ved at rent formæssigt at være der, og han ikke får nogen skader. Så ser jeg jo, at han er ved at være top-tunet. Han begynder at se hurtigt. Hans fysik er god. Han er jo kropstærk og de ting. Så nu skal vi lige have lavet de sidste finpudsninger på touchet, og det her med at være inde i feltet, hvor der sker sådan nogle ting, så er jeg sikker på. Så venter der forhåbentlig et spændende forår for Boninho FC Midtjylland.